Så har vi 573. er Fruerings Cordova. Den er efter Blue Horse Monte Carlo, og morfaren er Everdale. Den er født hos og ejet af Stuteri Fruering i Jans Storgård i Skanderborg. Det her er et typemæssigt fremragende følge at se på. Vi har givet følge her med 9 type. Han står fuldstændig skarpt. Han har også et meget, meget flot udtryk af et hængstefølge. Hans hoved og hals vender flot på ham, og som der står her i dag, så ligner den nærmest en lille ridehest, der lige er klar til at sadle på. Den har også vist en særdeles god bevægelse i alle 3 gange. Også det her følge, der er et specielt travn, og den gik med stort løft. Den har god mekanik, og den har rigtig flotte knæ, den her følge. Den er også udtaget med 9 trav og 8,5 helhedskarakter, så tillykke med finalepladsen.